altså skal forsyne alle gæsterne, også de mærkelige gæster. Både onklen, der kommer i svingerklubben, og tanten, der luder. De skal alle sammen have tøj, der passer til den her fest. Det er rigtig sjovt. Det blev etableret i en container, som stod henne med det, der er ordskolerne. Og den container havde hverken vand eller WC. Og om vinteren blev den fuldstændig iskold, og der var folk også trætte af at gå ud og tisse bag vinden. Så der var man nødt til at lukke den på et tidspunkt. Da det så blev forår, og der stadig var enormt brug for tøj, så begyndte man at kigge sig om efter et sted at bo. Det blev så et gammelt bageri. Det er så der, vi bor nu, og det er et rigtig godt hus. Vi har plads til selv at sortere, så vi kan få noget godt tøj, og vi har nogle gode rum. Et meget dejligt samarbejde med ordskolerne, og som finder på forfærdelig mange sjove ting. For eksempel fester, hvor de skal lave et bryllup, eller de skal have en Wild West fest, og så skal vi rundt og finde alle de der skjorter, ternede skjorter, som lynhurtigt ellers bliver solgt, så det er faktisk nogle gange lidt svært.